TV2 dokumentarfilm sætter TV2 fokus på bandekrigen. Det her, det er nok. Det gider jeg sgu ikke at finde mig i. Det bedste forsvar er et angreb, jo. Den tidligere HA-rocker Brian Sandberg og Lille A fra Blågårds Pladsbanden giver et historisk indblik i bandekonflikten, som i de seneste uger er blusset op. Hvis du har et eller andet problem, synes du så ikke, vi skulle tage den udenfor? Vi skal jo alle sammen holde de love og regler, vi stiller op til. Der er jo så mange, der ikke gør. Selv dem, der sidder inde på Christiansborg, jo, de overtræder loven gang på gang. Jo. Hvem er han til at sige, hvem der er forræder? Nu er jeg i HA, han er der. Se Bandekrigerne onsdag og torsdag kl. 20, og torsdag følger vi op med direkte debat i Bandekrig i Danmark.